Hej igen, og så er jeg tilbage. Nu tager vi en trailer. Vi er over i en anden boldgade. Vi er over i noget horror, noget gys. Og det er den nye Halloween. Den er jeg mega spændt på, fordi jeg er fuld Halloween lige siden den allerførste film. Så jeg håber virkelig, at den er noget. Og både den er noget for jer også. Men jeg synes, vi skulle se den sammen. Se den sammen. Og så snakker vi om det. Men er I klar på den? For det er jeg virkelig. Så her kommer det altså. Der er brand i. Aggressiv handling. Bare gå nu. Ja, ja. Iskold. Ikke? Altså, ligeglad. Shit, man. Han er blevet stærk. Shit. Og han kan bare ikke dø. Det er blodbad. Shit. This Halloween. Så er der allerede bare smæk, mand. Nå, jamen, der kan vi se. Det var faktisk rimelig vildt alligevel. Og det ved man jo, Michael Myers, han, nu ved jeg ikke, om I har set dem alle sammen. Jeg vil ikke spoil noget, men jeg synes, I skal gå ind og se dem. Men han er så svær at slå ihjel. Altså, som I kan se, brænd ham, skyd ham, gør et eller andet. Altså, men han går stadigvæk, uanset hvad man gør. Og det er så vildt. Men han er jo en psykopat, altså det fra barnets ben og til nu, jamen han er stadig den samme, det er sindssygt nok. Men han er utrolig stærk, hvis I så i starten der, hvordan han løfter ham der manden, der kom ud af huset der, kan du altså ikke bare gøre, altså det er så vildt. Men han er jo virkelig en speciel karakter, fordi manden, han snakker ikke. Han har ikke snakket i 30-40 år. Altså, det var helt sindssygt. Og da han blev fængslet, jamen der snakkede han jo heller ikke. Men det er jo bare vildt. Og så den der maske der. Altså, hvad den maske ikke har gået igennem. Det er voldsomt. Men en utrolig fed trailer. Der er action. Utrolig meget spænding i den her. Og du får se rigtig, rigtig mange ting, personer, der går igen. For eksempel, hvad var det nu, hende den ældre der? Hun går igen, og hvad hedder det, hans søster, mener jeg faktisk også, går igen. Og det synes jeg er meget fedt, at man vælger at tage de samme personer, så der ligesom går videre i historien. Men mega fed, mega fed. Jeg ser så meget frem til at se den, når den udkommer. Og det håber jeg selvfølgelig også, I gør. Men
mere er der vel ikke rigtigt at sige. Så sådan ikke andet, han har det samme tøj på hele tiden. Den der blå dragt der, som jeg faktisk synes er sådan lidt, lidt nederen. Han kunne godt have noget andet. Altså noget mere slidt eller et eller andet. Det kunne jeg godt tænke mig. Men alt i alt, synes jeg, det er en fed trailer. De har rigtig mange fede ting med. Mange fede detaljer og sådan noget. Men se den, når den udkommer, og så prøv at skrive til mig, hvad jeg synes om den. For jeg skal i hvert fald se den, det er helt sikkert. Men ha' det godt så længe, og så ses vi igen til endnu en fed trailer på et tidspunkt. Hej hej.